Velkommen til Proteus HyperConnect fra DLT Ledgers. Vi er her for at demonstrere, hvordan vi gør datasamarbejde enklere for dine forretningstransaktioner, så det bliver lettere end nogensinde at forbinde dig sømløst med alle involverede. Forestil dig deling af data i realtid med alle dine partnere. Uden de sædvanlige bekymringer om ejerskab og sikkerhed, hjælper vores platform dig med at strømline processer, styrke modstandsdygtigheden og dykke ned i digital finans og bæredygtighed. Alt imens du øger effektiviteten og skaber nye indtægtsmuligheder. Vi handler om at forbinde alle leverandører, kunder, banker og regulatorer og skabe et netværk, der problemfrit tilpasser sig ændrede politikker og regler. Plus, vi hjælper dig med at håndtere omdømmerisici og støtter overgangen til vedvarende energikilder. Det er en win-win. I dag handler det om at dele verificerede datastrømme med dine partnere. Den gamle metode med at bede alle om at uploade deres oplysninger til dit system er forældet. Nu er efterspørgslen efter eksterne data enorm, og vi har løsningen til dig. Virksomheder verden over navigerer i udfordringerne ved datadeling, der opstår fra forskellige teknologier. Proteus-platformen strømliner denne proces med avancerede værktøjer som AI og blockchain, hvilket sikrer, at din virksomhed forbliver overensstemmende og forbundet, uanset din placering. Uanset hvor du befinder dig, arbejder producenter hårdt for at få indsigt i deres forsyningskæder, især med leverandører i niveau 2 og 3. Proteus hjælper med at låse op for indsigt i dit leverandørnetværk, reducere omkostninger og forbedre bæredygtighed ved at identificere skjulte ineffektiviteter. Et solidt rammeværk for samarbejde er nøglen til at opbygge modstandsdygtige forsyningskæder. Ved at samarbejde tæt med dine leverandører kan du fremme innovation og indsamle præcise data til effektiv ESG-rapportering. Proteus kan hjælpe dig med at opnå dine bæredygtighedsmål med lethed. Vores tilgang til forbedret samarbejde kan øge væksten med 7-10% og reducere omkostningerne med 5-10%. Desuden kan indsigt i leverandørernes ydeevne ud over tier 1 give dig mulighed for at prioritere de bedste partnere, hvilket øger den samlede effektivitet og produktkvalitet. I dagens landskab er der et stigende behov for sikker dataudveksling og strømlinede processer. Uanset om det drejer sig om delt data, effektive arbejdsgange eller sikre transaktioner, gør vi det nemmere for alle parter at samarbejde effektivt. Et multipartisystem er en samarbejdsdatabase, der gør det muligt for organisationer at dele realtidsdata sikkert og trygt, samtidig med at privatlivet beskyttes. Det er en essentiel del af en stærk cloud-strategi. Hvorfor er det vigtigt, spørger du? Denne teknologi revolutionerer forretningsprocesser, styrker forsyningskædens modstandsdygtighed og fremmer tillid, hvilket åbner op for nye indtjeningsmodeller og øger operationel effektivitet. Ved at udnytte generativ AI, blockchain og andre avancerede teknologier, forbinder det brugere i gennemsigtige økosystemer. Din rejse mod at skabe værdi begynder med en solid cloud og flerpartssystemstrategi. Fra deling af bæredygtighedsdata til rapportering om overholdelse og effektiv kontraktfremstilling, giver Proteus den ramme, du har brug for til at udveksle information glat og transparent. Det har aldrig været nemmere at konfigurere dine multipart-processer. Bare indstil det, aktiver det og start. Alt kører problemfrit, så du kan fokusere på det, der virkelig betyder noget. Proteus er ikke begrænset til én branche, uanset om du er i sundhedssektoren, fremstilling eller endda regeringen. Vores platform gør det muligt for dig at forbedre samarbejde og overholdelse på tværs af områder som ingen anden med lethed. Proteus er fremragende til at afdække skjulte data. Vi sikrer autenticitet og giver et realtidsindblik i transaktioner, hvilket giver dig præcise, reviderbare data. Når du har brug for det, er vores teknologi bygget til sikkerhed og samarbejde med funktioner som multipartisystemer og smarte kontrakter. Vi effektiviserer revisionen og sikrer, at alt kører glat. Lad os tage et nærmere kig på arkitekturen bag Proteus. Dette er det, der gør vores orkestreringsplatform så effektiv til at forbinde alle dine datapunkter. Vi vil bryde komponenterne i Proteus ned. Vi vil udforske vores produktskomponenter i detaljer og illustrere, hvordan hver enkelt del integreres problemfrit for at levere en kraftfuld løsning skræddersyet til dine behov. Vores sømløse integration med Azure forbedrer dine cloud-investeringer, hvilket gør det nemt at skalere og forbedre dine operationer. Vi lancerer apps designet til bæredygtighed og indkøb. Vi gør det enkelt for dig at digitalisere dine processer og samarbejde mere effektivt med HyperConnect-teknologi. Du kan hurtigt konfigurere og lancere multipart-applikationer. Vi taler ikke bare om det, vi leverer løsninger, du kan bruge med det samme. Opdag, hvordan forskellige industrier udnytter vores produkt til problemfri multipartitransaktioner med virkelige eksempler på vores platform i aktion.
Så hvis du er klar til at tage hånd om kompleksiteten i multitier forsyningskæder, er Proteus fra DLT Ledgers din foretrukne løsning. Lad os forbedre samarbejde, synlighed og effektivitet sammen. Besøg os på www.dltledgers.com for mere information.